begyndelsen skabte Gud himmelen og jorden. Alt var stille, sort og øde. Gud sagde, der skal være lys, og straks blev der lyst. Gud så, at lyset var godt. Så skabte Gud himmelen og jorden, og Gud syntes, det var godt alt sammen. Med sit ord kunne Gud skabe alt, og på den måde skabte han i løbet af 7 dage hele verden. Da han havde skabt jorden, fyldte han den med grønne planter, satte solen, månen og stjernerne på himlen. Han lod det vrimle med fisk og andre levende væsener i havet, mens fuglene fløj op under himmelvælvingen. Gud ville også have liv på landjorden, så derfor skabte han dyrene, både de vilde dyr, kvæget og krybdyrene, og han syntes, det var godt. Derpå skabte han mennesket til at vogte over alle de andre skabninger på jorden. Gud formede manden af jord og blæste livsånde ind i ham, så han blev levende. Men Gud så, at det ikke var godt, at manden var alene, og med et af mandens ribben skabte Gud kvinden, så de kunne være sammen. Gud havde placeret mennesket i paradiset. Her var alt, hvad de behøvede, og de havde det godt. Gud havde sagt, at Adam og Eva måtte spise af alle havens træer, undtagen af det træ, der stod midt i haven. Spiste de af det, skulle de ikke leve evigt. Men den snedige slange sagde til Eva, at hvis hun spiste et æble fra træet, ville hun blive lige så klog som Gud, så hun kunne kende forskel på godt og ondt, ligesom Gud selv. Eva var nysgerrig. Hun spiste af æblet og lokkede også Adam til at tage en bid. Der åbnedes deres øjne, og de opdagede, at de var nøgne. De blev generte og dækkede sig med figenblade. Gud kom gående gennem haven og kaldte på dem, men de gemte sig. Da Gud opdagede, at de havde spist af det forbudte træ, blev han meget skuffet og vred. Han forbandede slangen og smed Adam og Eva ud af paradiset. Efter at Adam og Eva var blevet smidt ud af paradiset, fik de 2 børn, Kain og Abel. Abel blev fårehyrde og Kain landmand. For at vise deres tro, ofrede de deres bedste dyr og afgrøder til Gud. En dag steg røgen fra Abels offer op til Gud i en lodret søjle, mens røgen fra Kains offer krøb hen langs jorden. Kain blev misundelig og slog sin bror Abel ihjel. Gud spurgte Kain, hvad der skete med din bror? Kain svarede, er det min opgave at passe på min bror? Men Gud vidste, at Kain havde dræbt sin bror. Derfor sendte Gud Kain bort, så han resten af sine dage måtte leve som en flygtning på jorden. Gud passede dog på Kain og lod ham leve. Kains efterkommere blev talrige på jorden, men de var onde, og Gud fortrød, at han havde skabt menneskene. Derfor besluttede Gud at lade alle mennesker udslette, undtagen Noah og hans familie. Gud sagde til Noah, at han skulle bygge et stort skib og samle et par af alle levende dyr på jorden og bringe dem ind i skibet. Så ville Gud lade jorden oversvømme, så alle de onde mennesker ville drukne. I 40 dage lod Gud det regne over jorden, og der faldt så meget vand, at selv det højeste bjerg var dækket. Kun Noah, hans familie og de dyr, der var med i skibet, overlevede. Efter 5 måneder begyndte vandet at synke igen, og til sidst gik skibet på grund på Ararats bjerg. Noah sendte en due ud for at se, om jorden var tør, og den kom tilbage med et grønt olivenblad. Så vidste Noah, at træerne var kommet til syne. Gud sagde til Noah, at han skulle forlade skibet med sin familie og alle dyrene, så de igen kunne bo i hele verden. Gud lovede, at han aldrig mere ville udrydde alt levende, og som tegn på sin pagt med Noah satte Gud regnbuen på himlen. Noahs efterkommere blev et stort folk,
og alle i hele verden talte samme sprog. Menneskene besluttede at bygge en by med et tårn, der nåede helt op til himlen, fordi de troede, at de kunne blive ligesom Gud. Men Gud gav folkene forskellige sprog, så de ikke længere kunne tale med hinanden. På den måde fik Gud byggeriet af Babelstårnet til at gå i stå, og folkene gik ud i verden, hvor de bosatte sig og blev til hvert sit folkeslag.